i en stor græsmark, hvor der er masser af plads, og så føder de ellers de unger, de har lavet indvandring, eller de har skabt inden, vandringen gik i gang. Og der bliver født 8.000 knukalve om dagen i en uge. Så der kommer altså rigtig mange til verden ude på savannen i det vilde. Her der har vi altså kun lige en enkelt, så det er jo ikke lige fra 8.000. Kommer den igen om vores flok er også kun cirka 17. Det er så rundt, det skubber det her. Men hun er sund og rask, kan jeg se. Hun er nemlig allerede på benene og har fået lov at mælke, og flokken har ikke afvist hende. Eller ham, det skal jeg ikke sige endnu. I hvert fald ikke herfra. Der er det mor. Moren har lavet streng ud af, fordi vi gerne vil se den nye. Nej, det kommer vi ikke. Man kan ikke rigtig bakke i de her. Nej, vi holder bare her lidt så. Det er også et fint sted. Sig, nu drikker den med. Nå, kommer jeg fra urene. Det var næsehornet, som stadigvæk står herovre til højre oppe ved Stengade. Og det sorte næsehorn er altså ekstremt truet. Der findes kun 2. Hej med dig. Nå, jeg skal lige kalde dyrepasserne og sige, at han er født fint. Så, 2 sekunder. Dyrepasser. Uanset hvad der sker, skal I altså huske på, at det her, det er fuldstændig naturligt, og det forekommer altså også i det vilde. Så nu udfordrer vi altså lige hinanden lidt her. Men Tabo næsehornet, han er ikke aggressiv. Den opførsel her, det er... Det siger drab nu. Ja. Nej. Jeg prøver at skubbe ned i vandet. Og det er desværre også Tabo her. Øjeblik, nu skal jeg lige kalde på dyrepasserne igen. Og fortælle, hvad der foregår. Den er faldet i vandet. Den er i vandet. Tabo har skubbet kalven ud i søen. Og vil ikke rigtig lade de andre gøre noget. Men han er ikke direkte aggressiv. Han går bare på til dem. Nej. Nå, så kommer der en dyrepasser lige om lidt. Men som sagt, det er ikke en direkte aggressiv opførsel, det her. Han går bare og skubber og ej, nu var den i vandet. Så, men det kan altså alligevel godt ende galt, selvom han ikke mener det på nogen måde. Han er faktisk bare nysgerrig. Og det er lidt det med et næsehorn. Det er faktisk bare en stor hund pakket ind i en tank. Og når han finder spændende, skal han ud og undersøge det. Og problemet er altså bare, at han vejer 1200 kilo og har et horn foran. Så hvad der bare er rent uskyldigt, det kan altså godt gå hen og ende i en katastrofe, når man er så stor. Hun er godt nok kære på den. Ja. Hun er gået til angreb på ham. Ja. Vi holder lige her et øjeblik. Det er da lidt spændende, det her. Det er også lidt for mig, det her. Altså at se i hvert fald. Jeg har godt hørt om det. Ja, det er lidt synd, men igen, jeg tror ikke, I skal være alt for bekymrede, fordi hvis han virkelig havde intention om at gøre skade ved det her lille kræ, så havde han sagtens kunne gøre det. Det, der foregår nu, det er umiddelbart bare nysgerrighed fra hans side. Hvem er det her lille nye dyr, der er kommet til ude i hans område? Og det er altså næsehornets territorie, vi befinder os i, som sagt. Og det er også en aktivitet, man ser ham gøre nogle gange. En ting, han synes er rigtig sjov. Ja, nu kommer også angreb her og forsvarer. Og det forstår jeg godt. Ja, jeg skal nok skynde mig at træde speederne i grund, hvis de begynder at løbe den her vej. Ja, men det er bare naturligt, men det er altså fordi han har fået et nyt legetøj, og det er også en af hans yndlingsaktiviteter herude, det er at jagte rundt. Især girafferne, de har tit stået for skud for næsehornets legesyge. De bliver tit jagtet rundt af ham, og de synes jo ikke, det er fedt, men han synes, det er meget sjovt. Så for ham er det her altså bare lidt en udfordring, men det kan godt lade være med at køre tættere på nu. Jeg holder altså lige lidt afstand her, inden det går helt overgevind. Men nu kommer hele flokken altså til undsætning her. Hele flokken kommer til undsætning? Ja, de kommer og hjælper. Vi får det på kant. Nu kommer de andre dyr ned. Det går helt amok nu. Kommer hjem. Hun er da godt nok. Hun er simpelthen til angreb der. Okay, hele knuflokken er samlet og går og prøver at beskytte den lille unge. Tabo, han træser stille og roligt rundt efter den. Han er ikke sådan... Han ser ikke ud, som om han prøver at slå den ihjel direkte, men han
Vi vil godt lige løfte den lille kalv med hornet. Jeg ved ikke, om det er fordi, han prøver at indvise det nyeste legetøj, han har herude, eller om det er bare ren nysgerrighed fra hans side, men altså... Lidt mere dagligt, så er han jo nok interesseret, men det er den nyfødte, fordi det første er lidt spændende. Så det lyder som en, der skal have nysgerrighed. Lina på vej derud, hun giver mig en melding, hvis hun skal have en nysgerrighed. Men du kan forklare så godt, du kan til din gæst, at det her Jeg skyder sådan lidt i blinde her. Det virker nemlig. Han siger nemlig bare nysgerrighed. Han virker ikke kronet. Altså, han vejer 200 kilo. Så, men som jeg har lige snakket med min dyrepasser, hun siger altså også, det er bare fordi, der er kommet et helt nyt dyr, som dufter meget specielt til verden. Og han er altså bare nysgerrig, som jeg forklarede. Han er altså som en stor hund. Så han skal ud, og han er egentlig bare ude for at se, hvad det er, der foregår i hans territorium. Vandhund. Så, og det er jo selvfølgelig hårdt at være en helt nyfødt kalv, og det første, man møder, det er 1400 tons dyr, som skal hen til i dag. Så I kan forestille jer, hvis det første, man oplever, er en født, og så kommer der bare et dyr, der altså vejer 100 gange så meget som en selv, og skubber til en, bare for at finde ud af, hvad man er. Så, men I skal umiddelbart ikke være nervøse for kalvens helbred. Det er som sagt ren og skær nysgerrighed. Og bøderne, de er altså også rigtig gode til at beskytte, eller flokken er rigtig god til at beskytte og passe på. Eller de gør i hvert fald et hæderligt forsøg. Ja. Og nu kommer min kollega kørende med fuld fart på dernede. Og ser, om hun ikke kan gøre et eller andet ved det. Fordi vi vil jo helst have, at Tabo ikke stresser de andre dyr mere end højst nødvendigt herude. Nu rejser girafferne så også op, fordi han kommer løbende. De tænker også, at vi må hellere lige komme lidt af vejen. Det er noget af en dramatisk tur, vi får os her. Nu er der pause. Det var det. Faktisk det der. Du ved aldrig, hvad du ser. Kørte de ned i landet. Spændende sager, må man nok sige. Kan vi lige vende rundt? Nu kommer de igen. Er jagten kommet tilbage? Ja. Skal jeg godt se, det er svært at koncentrere sig om, hvad jeg siger her. Strusse, den her vi. Og strussen er det bare står bare stille. Den er lige væk. Jeg prøver at bakke forsigtigt her, det er ikke så let. Ja, en af dem, der er en af dem. Vi kan bagge. Vi kan bare. En lesbe. Det er total action hernede. Men altså, det er en god måde at få Den der flygte med det samme. noget god træning på. Velkommen til verden. Her løb for dit liv. Her løb for dit liv. Jamen, det skal den jo også i naturen. Nu den igen her. Det kan sikkert godt bare være noget tid. Det skal jeg ikke kunne sige. Men nu er der altså også en jeep involveret. Ja. Men generelt herude, der prøver vi at lade være med at blande os i dyrenes affære, for at det skal være så naturligt som muligt. Men lige i sådan en situation som den her, der vil vi selvfølgelig gerne undgå at få slået vores nye dyr ihjel. Så det er derfor, vi lige prøver at blande os en lille smule og måske få næsehornet til at slappe lidt af. Men nu kan I se ham, når han kommer tilbage igen. Det er altså med halen lige i vejret, ligesom en hund også. Den lover faktisk lidt og er meget let på tå, sådan et næsehorn. Og selvom den vejer. Trods af, at de vejer de her mellem 800 og 1400 kilo, kan næsehorn alligevel løbe 50 km i timen. Så det her, det er bare en let lundetur, han er ude på. Nå, bagved. Jeg kan desværre ikke komme længere tilbage, så knækker man på midten. Han er ikke vant til det. Nej. Det var lige på den anden uge. Og det går hurtigere og hurtigere nu. Nu har jeg faktisk sat lidt i galop. Hold op. Det er lige med det. Hold da op, det kan løbe stærkt sådan. Kommer de igen. Har de? Hvor er den bitte kald? Den er foran. Hvad er han med næsen? Ja, der. Hov, nu skal jeg lige have styret på kameraet her også. Ja, det her var den. Ej, det er da helt vildt. Det er da helt Det er ikke noget, vi ser hver dag. Nej. Nå, lad os lige skifte den på forsæt. Det er også det, jeg hører dem sige nu i radioen, at han er altså fuldstændig ligeglad med, at der også kører en jeep efter ham og prøver at køre ind i ham og stoppe ham. Det er alt for spændende, at der er kommet sådan en lille nyt, meget specielt duft, nyfødt dyr har i næseborene. Og det er også derfor, det er så vigtigt for dem at komme på benene så hurtigt simpelthen. Det dufter meget kraftigt, og det er altså også noget, der tiltrækker rovdyr. Hvilket er grunden til, at de prøver at få fluen på benene efter et par minutter allerede efter fødsel.
Jeg bliver desværre nødt til at køre ud.